Are you ready for the rough? Og vi er rige. Ja. Og vi, på grund af at vi har så mange penge, har tænkt os at lave en YouTube-kanal. Ja. Men det bliver for det meste gameplay, tror jeg. Gameplay, hvad taler du om? Jeg skulle tænke mig at vise alle mine biler. Fuck det, vi skal have gameplay-video, okay? Minecraft og sådan noget, ja. Altså bare fordi du bliver bare smart, fordi din far jubilerer, ikke? Og I tjener over 10 millioner mere end min far gør. Og jeg har en 10 gange større ø end mig. Ja, vi har faktisk Hawaii. Ja, og jeg er Chile. Fed ferie. Det er en fed ferie. Og noget med sommerhus. Ja, hvem fanden prøver vi på? Nej, vi er ikke rige. Det er bare glas det her, og det er penge, der er en samling. Vi er ganske normale danskere, og vi er her for at lave videoer til jer. Vi er begge 13 år. Ja, nej, jeg er 14. God rej. Gud er så. Du skal ikke have storsalen. Han er 13 år, han er født 1999, det er jeg også. Ja, og først den 23. januar. Jeg er 14. Det spiller ingen rolle, du er 13. Jeg er 14. Jeg vil kun se dig som 13-årig. Og jeg skal bare lige sige, at jeg er ikke syg, hvis jeg hoster. Det er bare fordi, jeg er snot i halsen, og jeg ved ikke hvorfor. Og hvis jeg... Spørg ikke. Og hvis jeg siger noget dumt, så er det bare sådan, så er det bare derfor, så er det bare sådan, jeg taler. Ja, sikkert. Nå. Når man optager med webcam, skal man sørge for at have noget at sige hele tiden. Og det ved du godt. Ja. Så, fortæl lidt om din dag. Jeg går på Søndermarksskolen, jeg er lockoutet. Jeg har en time hver dag, mindst. 2 timer om onsdagen, fordi jeg er sløjt. Ja. Jeg hedder Christoffer, og jeg er også lockoutet, og jeg har ingen timer. For jeg har ikke nogen lærer, der er tjeneste. Han går også på Søndermarksskolen, han går en klasse over mig. Ja. Det er dejligt at være stor. Vi bor cirka den samme klasse, hvis man taler om penge. Det kan man godt sige. Vi bor jeg har ikke så mange penge, jeg har ikke noget job, så ja. Det er jeg heller ikke. Kunne du tænke dig et? Ja. Du kan gå med aviser, hvis det er. Jeg har den formodning om, at jeg ikke gider gå med aviser, hvis jeg skal enten A, bevæge mig, B, komme til tiden. Du skal ikke komme til tiden til noget, du skal bare aflevere aviser rundt omkring i nabolaget. Altså, gå rundt med en vogn, og så ligger aviser i postkasser. Det er det. Jeg gider ikke tale om det. Jeg gider Men du ikke. får en rigtig god løn. Hvis du nu har lidt over 200 husstande, så kan du faktisk få helt op til 400 kroner om måneden. Wow. Men nu er det sådan, at jeg ikke gider at være avisbrug. Det ville jeg gerne. Jeg begik en kæmpe fejl, da jeg sagde op. Jeg havde brug for de penge. Kæmpe idiot. Fuck det. Men ja, det var vist alt for nu. Vi ses, når vi får lavet nogle GG-videoer.